Ja. Jeg elsker nummer 19, jeg er derude. Den er god. Hej hej. Hej. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der sidder jeg her med mine to roomies, Sofie og Marie. Og det er fordi, at vi skal lave en mega in-video pt, og det er den, der hedder Sandhedens Team. Så jeg håber, at I kommer til at kunne lide den her video. Jo, jeg skal lige give creds til IQ Miller, det er ham, der har fundet på det her. Super sejt lavet af dig. Det er sejt, ja. Den er skidegod. Så hyg med videoen, smid like, hvis I vil have de to med i flere videoer derhen. Hej alle sammen, jeg hedder Sofie. Jeg bor sammen med Natasha her i hytten. Hvis I ikke har set mig før, jeg er 21, så jeg er den yngste i flokken. Ej, det er virkelig irrelevant at sige. Hej, jeg hedder Marie. Jeg er Natashas roomie, og jeg skal ikke kigge derop, det har jeg fået at vide. Jeg er 21. Snart 22 er jeg. Fylder faktisk over den 11. september. Jeg bor herinde på det her værelse, som er det mindste værelse. Det er der, der er bedst lys, siger Natasha, så her filmer vi inde. Det er faktisk her, man filmer alle sine videoer, næsten. Så er det min tur, venner og veninder. Jeg hedder Natasha, og det er min kanal det her, og nu går vi i gang. Hvem har bedst humor? Det er... Det er jo svært at sige. I hvert fald ikke Marie. Jeg synes faktisk, at vi alle tre har en okay god humor. Eller det har vi i hvert fald fået. Jeg tror, jeg siger, at Natasha har den bedste humor. Det er Natasha. Hun har bedst humor. Jeg tror også, vi har adopteret meget af den. Hun smitter alle med den. Man synes vel altid lidt, ens egen humor er bedst. Hvem larmer mest? Det er svært at sige. Jeg tror, at vi alle tre godt kan larme. Ja, det kan godt være, det må være mig, tænker jeg. Må man have lov, altså. Mig eller Sofie. Jeg vil nok sige Sofie. Jeg tror, at den, der sådan er mest højlydt af os alle tre sådan generelt, det er Sofie. Hun er meget sådan op i gear hele tiden. Det er også på andre larmende punkter, jeg giver den til hende. Hvem fester mest? Jeg tror faktisk, jeg er den, der fester mindst. Lige på den her periode har jeg godt nok festet der ud af. Altså, hvis man baserer det på den seneste måned, så er det nok Sofie, men det er fordi, hun lige har haft rusuge. I den her periode, der er det Sofie, der fester mest, fordi hun er lige startet på studie, og der lige har været rusuge. Jeg tror, jeg stemmer mig selv igen. Overordnet set, så tror jeg, det er mig. Jeg tror overordnet set, så er det Marie, der fester mest. Hvem kigger mest i tilbudsaviser? Der tror jeg, Marie og Sofie er lidt bedre end mig. Det gør jeg nok. Men det er fordi, jeg har sådan en app, så kigger jeg, så laver jeg sådan en note på min telefon. Det gør Marie. Hun er sådan, hvis man skal ud og handle, så er sådan, vent lige, jeg skal lige kigge i mine tilbud. Så kan man cykle hele byen rundt, fordi de har æg til en krone billigere i et andet sted. Jeg tror, Marie vinder den her også. Hvem prutter mest? Det er fucking sjovt. Det er svært. Jeg vil sige, normalt vil jeg faktisk sige Natasha, fordi hun laver sådan nogle høje prutter. Det er ikke bare sådan... Generelt så er det nok mig. Jeg prutter ret højt, men min prutter lugter aldrig. Det skal siges. Det vil jeg nok sige, at Nat gør. Marie, hun har sgu lidt en periode lige nu, hvor hun også godt kan give den gas med prutterne. Da vi flyttede ind, var hun slet ikke til den slags. Marie, hun har også lige en periode lige nu, hvor hun faktisk prutter sådan rimelig meget. Jeg tror, at Sofie, hun har sagt mig, for hun mener, at jeg er i en prutteperiode. Jeg plejer aldrig at prutte for en folk. Det er også fordi, jeg er blevet meget tryg ved de her mennesker. Hvem er mest social? Jeg tror, jeg ville sige Nat, men det er også fordi, det er hende, der har mest tid til det. Hun hygger hele tiden, og det ved I. Natasha er jo nok helt klart. Hun har måske lidt mere tid til at være social. Jeg tror også, det er fordi, jeg er den, der har mest tid til. De andre to er også mega sociale. Jeg tror også, de lige har brug for deres break, hvor jeg bare er sådan mennesker, mennesker, mennesker hele tiden. Hvem får først en kæreste? Det tror jeg er svært at sige. Ja, det er jo svært at sige. Mit kærlighedsliv står bum stille. Lige pt, så det ser det sgu lidt sort ud for alle tre. Det er i hvert fald ikke mig, og jeg tror heller ikke, det er Nat. Det gør Sofie. Jeg tror faktisk, jeg må sige mig. I vores nuværende situation er det 100% Sofie. Ja, det må det være. Hvem er mest positiv? Det er sgu nogle svære spørgsmål. Det er sgu da svært. Jeg synes faktisk, at vi alle tre er ret positive. Nat, hun er ret god til at være positiv hele tiden. Hun er bare sådan altid glad, føler jeg. Natasha, tror jeg. Som om, der er ikke noget sådan negativt. Jo, det kan være, hvis det regner eller sådan noget, men så er man bare sådan, og det var det, det var. Man kan godt lidt sige, at jeg nok er den mest positive, fordi hvis der er noget galt i mit liv, så er jeg måske også nogle gange lidt for god til at sige sådan, fuck det. Det må sgu nok være mig, der er mest positiv, selvom vi alle tre er det. Hvem har mest morrollen i hytten? Det er i hvert fald ikke mig. Den ligger i hvert fald meget på mig og Maries skulder. Selvom det næsten burde være mig, fordi jeg er ældst. Ej, jeg ved det faktisk ikke. Ej, jeg ved det ikke. Jeg tror, det er mig, der har morrollen. Især over for Natasha. Så lærer jeg hende at lave mad.
Men Sofie er også ret moragtig nogle gange. At hun er ikke så moragtig. Men det bliver hun nok en dag. Skal vi ikke sige det? Jeg tror, jeg giver den til Marie. Det er som om, hun nogle gange lige holder styr på hele hytten. Selvom Sofie også er en god morrolle. Jeg er ikke. Jeg er lort. Da Nat var syg her for ikke så lang tid siden, der var Marie måske lidt bedre. Men når det er sådan noget med, hvem kan flest husmortricks, så nok mig. Nat, hun er mere barnet i familien. Hvem spiser mest? I hvert fald ikke Nat. Det gør jeg. Det må være Marie også. Så er hun typen, der sådan, lige når hun har spist, så tænker hun allerede sådan, hvad skal jeg have næste gang, jeg skal spise? Hun kan gå og glæde sig til aftensmad en hel dag. Jeg fatter heller ikke, Marie kan være så tynd, når hun spiser som en voksen mand. Jeg synes bare, Marie, vi spiser sådan lige meget-agtigt. Men hun går mere op i der med sådan, så er der sådan tre måltider og snacks. Og jeg spiser med bare sådan, jeg stemmer på Marie, som er hvem, der spiser mest. Jeg spiser hele tiden. Jeg kan virkelig, virkelig godt lide at spise. Jeg kan faktisk virkelig spise meget. Jeg tror, det er mig, der spiser mest. Hvem er bedst til at lave mad? Det er i hvert fald heller ikke mig. Den er svær. Ja, den tager jeg selv. Jeg behøver ikke begrunde for. Det er bare mig. Sofie ved mest om det. Jeg laver altid de samme retter. Jeg tror, det er Sofie, der er bedst til at lave mad. Jeg tror faktisk, jeg vil give den til Sofie, selvom Marie også er god til at lave mad. Men Sofie, hun kan bare lige lidt ekstra. Hun kan alt muligt, som jeg ikke kan, og som Marie ikke kan. Og den får Sofie. Hvem roder mest? Det gør Nat. Hun har også mest plads til at gøre det på. Der kan fandme være rodet derinde. Det er svært. Nej, det er faktisk overhovedet ikke svært. Det er 100% mig, der roder mest. Der er også mest plads til at rode på mit værelse. På vores egne værelser, så roder man jo bare, som man har lyst. Hvem der roder mest på fællesområderne, føler jeg lidt sådan i bølger. Jeg har lige haft rusur, og der var jeg slet ikke. Det sejlede. Altså, jeg lod alt ikke. Det rodede mere pis. Nat, hun glemmer så tit hendes drømme i sofaen. Men om morgenen, når man kommer ud, så ligger lige to sure sokker i sofaen. Jeg synes, vi er lige gode om at rode. Hvem kunne finde på at slå en højlydt prut foran en fremmed? Det kunne Nat. Det er også mig. Natasha, for hun vil skide et stykke. Hun er ligeglad med sådan noget. Hun er pisse ligeglad. Hun er faktisk virkelig ligeglad. Det er helt lagt Nat. Så må de tage mig, som jeg er-agtig. Hvem er grimmest om morgenen? Jeg tror, det er det letteste spørgsmål, vi har fået. Nat, hun kan være ret grim. No doubt. Det er mig. Jeg er så grim om morgenen. Det er bare mit hår. Hvordan det kan sidde, og mit hår, det er det, der gør, hvordan jeg ser ud. Det er mega mærkeligt. Men det er også fordi, hendes hår bliver ret ulet, og så er man åbenbart grim. Den tager jeg selv. Jeg kan virkelig være fæl. Nej, puh, ja, jeg kan. Men det kan de andre altså også nogle gange være, faktisk. Hvem flytter først ud? Jeg vil ønske, vi kunne bo her for evigt. Det vil også være lidt random, når man får mænd og børn. Nå, vi bor lige tre familier her. Nej, den er sgu da svær. Nej, der er ikke nogen, der må flytte ud. Hvis vi skal relatere den til tidligere spørgsmål, så vil jeg sige, at det var Sofie, fordi hun får en kæreste, men altså, det ved jeg sgu ikke. Jeg tror, at jeg vil sige Sofie. Det kommer jo lidt an på, hvem der først får en kæreste. Og hvis man skal se det på den måde, så tror jeg, det er Sofie. Måske Marie faktisk, fordi hendes uddannelse er kortest, og Nat, hun finder måske ud af noget, det ved jeg ikke. Hvem skider for åbent dør? Det gør vi alle sammen. Det gør vi alle tre. Der er ikke noget der. Det gør vi alle to sammen her i hytten. Jeg tror, vi er virkelig ligeglade, selvom der er andre i huset. Når vi har gæst, så skider vi stadig på åbent dør. Det kommer lidt an på, hvem gæsten er. Og om der så er andre i hytten, som vi ikke kender. Vi er meget åbne. Vi er ikke så sarte her i hytten. Jeg vil sige, de andre, der er i huset, det er ofte nogen, man kender, for man har lært hinandens venner at kende. Og det er rigtig, rigtig hyggeligt. Vi alle tre er pisse ligeglade, og det er fedt. Hvis man kommer her hjem, så kan man bare skide på åbent dør, så ved I det. Hvem har flest one night stands? Ja. Marie, den må du få. Søde Marie-pige. Den nubber hun. Jeg tror ikke, vi behøver at komme nærmere ind på det. Og mere vil jeg ikke sige til den. Jeg ved godt, hvad de andre har sagt, så skal vi ikke bare holde den der. Hvem er den mærkeligste? Det er helt klart Natasha. Hun er fandme mærkelig. Det ved jeg også godt. Hun gør nogle mærkelige ting nogle gange. Så siger hun, hvad vil du gøre, hvis jeg så sådan her ud hele tiden? Og så tænker man, ja, det ved jeg sgu da ikke, hvor kom det fra. Altså, vi andre er også ret mærkelige, men det er måske noget, der er kommet, fordi hun er mærkelig. Jeg er mærkelig. Jeg føler lidt, at min mærkelighed har smittet lidt af på de andre to. Jeg tror, jeg siger Natasha, men det er mest bare, fordi hun siger nogle rigtig mærkelige ting. Vi er alle sammen lidt mærkelige, men jeg må sige Natasha, fordi hun snakker mærkeligt. Hvem har de underligste madvaner? Ja, hvem har det? Jeg tror igen, det er mig. Og det må også være Natasha. Fordi hun har ikke rigtig noget sådan morgenmad, frokost, aftensmad. Hun spiser lidt, og så kan hun spise alt muligt, når hun lige har lyst. Det er også Natasha. Det er også fordi, hun, altså det er ikke sådan det, hun sammensætter. Det er bare det, hun spiser. Spiser hun det rigtig meget. Jeg tror også bare, det er fordi, at når jeg elsker en madvare eller drikkevare, så er det helt ind til knoglerne, og så kan jeg leve af det. Hvem skændes mest? Vi skændes ikke rigtigt, synes jeg faktisk. Vi er vildt gode til at enes os. Vi er virkelig, virkelig gode til ikke at skændes. Det er nok mig, Sofie. Ja, ja.
Skal vi ikke sige det? Jeg tror, jeg må sige mig og Marie. Jeg tror, at hvis nogen skændes mest, så er det de to, fordi de kendte hinanden inden, og derfor har mere at skændes over. Giver det mening? Det var så min besvarelse af, at være sgu og hygge med det. Jeg fik engang at vide, at jeg lignede en hund. Kan vi lige blive enige om, at jeg ikke ligner en hund? Jeg fik at vide, at jeg lignede sådan den der lady og vagabunden hund. Altså ladyhunden. Den der hængeørehund. Det var alt, hvad vi havde for den her video til jer i dag. Jeg håber, at I synes, den var sjov, skrineren, hyggelig, nice, mumme-agtig. Måse, måse. Husk at følge os på vores sociale medier. De står lige her, alle tre. Og så ses vi bare i min næste video. Jeg har ikke været mere klem. Hej hej. Hej hej. Hej.